Hej med jer. I dag skal vi spille Kanon i D. Og jeg har fået lov at spille cello i dag. Og vi skal være klar med første finger på D-strengen. Den skal sidde der. Og så starter vi med den første linje. Den starter på A-strengen. Så D og A. Til. Og så tager vi den anden del. Den siger D. Og den tager vi også lige en gang til. Så det hele igennem. Første fingeren er klar på D-strengen. Så spiller vi den hele igennem. Den siger sådan her.